Hej og velkommen til en video om salgsledelse. Mit navn er Jens Lassen. Jeg har arbejdet med salg og salgsledelse i mange år i mange forskellige funktioner. I dag er jeg underviser i salg og salgsledelsesfag på IBA Erhvervsakademi Kolding. Og det er også netop IBA Erhvervsakademi Kolding, som i samarbejde med Business Danmark har taget initiativ til den her video, som giver lidt smagsprøve på noget af det, man kan efteruddanne sig inden for på landets forskellige erhvervsakademier. Og hvorfor netop salgsledelse? Jamen, den primære årsag til, at vi tager fat på det emne i den her video, det er faktisk et forskningsprojekt, som blev lanceret i slutningen af 2019, som hedder Morgendagens Salg. Og fire parter bag forskningsprojektet, en af dem var Business Danmark. Og det, man satte sig for at undersøge, det var, hvad er det egentlig, at de gode salgsvirksomheder gør anderledes end dem, der kun skaber middelmådige resultater. Det gjorde man på baggrund af en svarbase på 1008 virksomheder, og man var faktisk i stand til at påvise, at der var relativt stor forskel på, hvilke resultater de her virksomheder var i stand til at generere, alt afhængig af, om de arbejdede på en bestemt måde eller ikke. Det, man blandt andet konstaterede i forskningsprojektet, det var, at danske virksomheder sådan helt ordentligt set synes at have 7 salgsudfordringer, som er nævnt på den her slide. Tilsvarende var man også i stand til at påvise, at de virksomheder, som så ikke havde de her udfordringer, de fulgte et mønster af 7 salgsdyder. Og en af de 7 salgsdyder, som de dygtige virksomheder var særlig gode til at arbejde med, det er salgsledelse. Det er ikke bare en af de 7 salgsdyder. Det er faktisk den af de 7 salgsdyder, hvor man var i stand til at påvise den største forskel i resultaterne mellem de virksomheder, der klarede sig godt, og dem, der klarede sig mindre godt. Det, som tallene nederst på den her slide helt konkret betyder, det er, at 70% af de top 20 virksomheder, man var i stand til at identificere blandt de 1008, de fulgte et bestemt mønster, når de arbejdede med salgsledelse. Det tilsvarende mønster, det så man kun med 5% af de 20% af virksomhederne, der klarer sig dårligt. Jeg kommer lidt senere i videoen ind på, hvad det så er for nogle ting, man helt konkret arbejder med, hvad der ligger gennem bag det her mønster. Men allerførst, så lad os lige prøve at kigge på, hvad er salgsledelse i grunden for en størrelse? Jamen, der findes jo rigtig, rigtig mange definitioner på ledelse helt generelt. Der findes omtrent lige så mange definitioner på ledelse, som der gør på salg. De fleste definitioner, de har egentlig fokus på, at ledelse, det har noget at gøre med, at man skaber resultater gennem eller måske nærmere i samarbejde med andre. Jeg har en bog derhjemme, som bruger en tilsvarende definition af ledelse, og det er en definition, som jeg synes passer særlig godt til lige præcis salgsledelse. Fordi Hein og Honoré i deres bog, de definerer ledelse som et spørgsmål om, at man skal angive retning, man skal sætte retning, man skal sætte det rigtige hold, man skal sørge for at skabe handlekraft, der får tingene til at ske, der får strategien eksekveret, og det gør man som leder ofte ved at hjælpe med at rydde de forhindringer af vejen, der måtte være på vej hen mod målet. Altså det, som man også i mange sammenhæng kalder coaching. Det synes jeg er en definition, som passer ualmindeligt godt på salgsledelse. Fordi salgsledelse handler netop om, at man skaber salgsresultater gennem eller i samarbejde med sine sælgere. Nogle salgsresultater, som har fokus på at opnå en bestemt salgsmål. Og det gør man ved at sørge for, at der er en retning, en strategisk retning i salgsafdelingen. Man gør det ved at sikre, at man har det rigtige hold af sælgere. Man gør det ved at sørge for, at de her sælgere bliver udviklet og coachet med på en rigtig måde, og man gør det også på en måde, hvor man sikrer sig, at den strategi, der er lagt, den retning, der er lagt rent faktisk også bliver ført ud i livet. Noget vi jo kommer separat ind på i en anden af vores videoer. Så man siger, hvad er det så for nogle opgaver, en salgsleder i praksis arbejder med? Jamen, den oversigt, jeg deler med på den her slide, er ikke nødvendigvis 100% fyldestgørende, men det er i hvert fald et bud på nogle af de opgaver, der typisk ligger gennem det at arbejde med salgsledelse. Det handler, hvis vi starter kl. 12, som jeg var inde på for et øjeblik siden, det handler om at sikre, at der er en retning, at der ligger en salgsstrategi i virksomheden, som man ligesom skal arbejde med. Det handler også om, at man tager ansvar for at sikre et samarbejde med andre afdelinger i virksomheden. Og herefter så er salgsledelse ligesom andre ledelsesdiscipliner, meget et spørgsmål om at få rekrutteret, om at få rekrutteret de rigtige sælgere, om at få organiseret sin salgsafdeling, om at tage stilling til, hvordan aflønningsformen skal være, om at sikre udvikling blandt sine sælgere og træne dem. Og efterfølgende følger der også nogle mere administrative opgaver, som går mere på noget budgettering og noget udarbejdelse af salgsprocesser, opfølgning på salgsprocesser, pipeline management og andre emner, som vi rent faktisk også kommer ind på i separate videoer i den her serie.
Man kan jo et eller andet sted sige, at en rigtig dygtig salgsleder leder ikke salgsafdelingen, men leder salget. Og det betyder netop, at en dygtig salgsleder også har blik for, at det kræver et tæt internt samarbejde med andre afdelinger i virksomheden. Ikke mindst marketingafdelingen, som er noget, vi også har fat på i en helt separat video. Men egentlig generelt alle afdelinger i virksomheden. Det er en vigtig, ofte lidt overset salgslederopgave at sørge for, at det nødvendige samarbejde er til stede internt i virksomheden. Det at arbejde som salgsleder er ikke sådan helt uden udfordringer. Rollen som salgsleder kan godt nogle gange føles sådan lidt som en lus mellem to negle, fordi man på en eller anden måde delvis er sælgernes mand, delvis er virksomhedens mand, MK. Så hvis side er man som salgsleder egentlig på? Er man på virksomhedens, eller er man på sælgernes? Det er en beslutning, man er nødt til at forholde sig til. Det er ikke det samme som, at man nødvendigvis skal vælge side, men man er i hvert fald nødt til at være opmærksom på den vigtige balance mellem lige præcis det der. Jeg har engang hørt om en virksomhed, hvor man havde en holdning til, at sælgerne måtte ikke kende kalkulationerne, der lå bag virksomhedens produkter, så forærede de bare det hele væk. Og hvis det er den holdning, der gennemsyrer en virksomhed, og salgschefen er med på den galej, så har han hun jo tydeligt valgt side, nemlig at så er det virksomhedens mand mere end det er sælgernes mand. Og det er ikke nødvendigvis det, der altid skal til for at skabe de bedste resultater. Så gå ind og forhold jer til, hvilken side er I på, eller sørg for at finde den rigtige balance. Det er en relativt vigtig element i arbejdet med salgsledelse. Så har jeg en bog derhjemme af en amerikansk forfatter, der er Mike Weinberg, som synes, jeg stiller et rigtig interessant spørgsmål i en eller anden spørg omkring salgsledelse, nemlig, do you want to make heroes, or do you want to be a hero? Og det, han mener med det er, at man skal nogle gange passe lidt på, at man som salgsleder ikke forsøger både at vil fremstå som helten over for virksomhedens ledelse, og samtidig forsøger at gøre sine egne sælgere til de bedst performende sælgere. Et af de områder, hvor man typisk ser det her udmøntet, det er i spørgsmålet om, hvorvidt en salgsleder skal have sine egne kunder. Det er altså lidt et spørgsmål, der ligger på niveau med, om en sportsklub, f.eks. et fodboldhold, skal have en spillende træner eller ikke. Der er selvfølgelig størrelsesforhold, som nødvendigt gør, at man som salgsleder skal have sine egne kunder. Men der er også ting, der potentielt taler imod det. Fordi kan man på en og samme tid både varetage sine egne kunders interesser objektivt, og samtidig også hjælpe sine sælgere til, at de varetager deres kunders interesser objektivt? Hvad hvis vi kommer ud i en situation, hvor der måske er restordre på produkter? Hvem skal have fortrinsret? Det er eksempler på nogle af de dilemmaer, man godt kan finde i. Og alene det der med, at man som salgsleder skal tage stilling til, hvis man skal have sine egne kunder. Hvad er det for nogle kunder, man som salgsleder selv tager? Er det de mest udfordrende kunder, fordi man ønsker, at ens sælgere skal have nogle af de kunder, der måske er lidt nemmere at skabe resultater ved? Eller tager man som salgsleder selv de bedste kunder, for netop at fremstå mere populært over for virksomhedsledelse? Det er et eksempel på nogle af de dilemmaer, man ofte møder som salgsleder, når man arbejder med salgsledelse. Rollen som salgsleder er heller ikke helt uden udfordringer og uden dilemmaer, som man er inde på at få det opvækst, men heller ikke helt uden udfordringer, fordi at noget af det, man tit ser i virksomheder, det er, at man tager den dygtigste sælger og gør hende til salgsleder. Men fordi man er en dygtig sælger, bliver man ikke automatisk en dygtig salgsleder. Så som virksomhed skal man også nogle gange lige tænke over, hvad er det i grunden for nogle kompetencer, vi har brug for, for at lede salget på en rigtig måde. Udover evnen til at samarbejde med andre afdelinger i virksomheden, så har det også noget at gøre med, at man skal være en dygtig people manager, og ikke nødvendigvis en dygtig sælger. Selvfølgelig er en dygtig sælger et godt udgangspunkt for at blive en dygtig salgsleder. Forstå mig ret. Lidt på samme måde som en dygtig fodboldspiller også er et godt udgangspunkt for at blive fodboldtræner, men det er ikke en automatisk garanti for, at fordi man er en dygtig fodboldspiller, bliver man også en dygtig træner. Det er heller ikke automatisk garanti for, at fordi man er en dygtig sælger, bliver man en dygtig sælger. Det kræver nogle helt andre, ofte mere menneskeorienterede kompetencer at være en dygtig leder. Og en anden udfordring, som mange salgsledere tit befinder sig i, det er der med, når at deres sælger har brug for hjælp. Hvad er salgslederens rolle i grunden? Er det at coache sælgeren til selv at komme frem til beslutningen, eller er det at gå ind og overtage opgaven og få den løst? Det er en udfordring, som rigtig mange salgsledere gennem historien har set sig selv i, mig selv inklusiv, at man måske tager med en sælger ud og besøger, tager på samme besøg med en sælger ved en kunde, hvor det er lidt svært at lukke ordren.
Og det, der så rent faktisk sker på mødet, det er, at salgslederen faktisk går ind og overtager hele dialogen, og måske også i sidste ende ender med at lukke ordren. Det er selvfølgelig godt på den korte bane, fordi man får en ordre ud af det. Det kan også være godt, fordi at sælgeren måske potentielt har aflurret nogle tips og tricks for salgslederen, men det er bestemt ikke en udfordring, hvis en salgsleder i for høj grad går ind og overtager agendaen, når han eller hun egentlig i virkeligheden burde coache sælgeren til selv at komme frem til løsningsforslaget. Det er i hvert fald endnu et af de klassiske udfordringer, de klassiske udfordringer, man tit møder som salgsleder. En ting er helt sikkert, dilemmaer og udfordringer eller ej. En ting er helt sikkert, salgsledelse er aller bedst udført ud i felten. God salgsledelse udføres ikke nødvendigvis bag skrivebordet. God salgsledelse er ikke nødvendigvis et spørgsmål om at sælge en mail ud til sælger, lad os kalde ham Carsten, og sige, Carsten, du er 20% bag dit budget, nu må du sætte dig sammen. Fordi det ved Carsten jo godt allerede. Det bliver Carsten jo ikke isoleret til den bedre sælger af at få at vide. Det Carsten har brug for, det er hjælp til, hvordan han kan skabe mere salg. Og det kan ske i form af sambesøg, det kan ske i form af coaching-samtaler eller andre måder. Det er der, salgslederen kan gøre den allerstørste forskel i en virksomhed, og ikke ved at sende mails ud med informationer, som sælgerne godt allerede er klar over. Dygtig salgsledelse sker fra fronten. Det er ude i marken, at den dygtige salgsleder kan gøre den allerstørste forskel. Og så her afslutningsvis, som lovet i begyndelsen, hvad er det så for nogle helt konkrete områder, man har været i stand til at påvise ved hjælp af forskningens morgendagens salg, at man har været i stand til at påvise, at de virksomheder, der skaber de bedste salgsresultater, de gør konkret inden for lige præcis salgsledelsesområdet. Jamen, det er faktisk samlet i den her oversigt. Og noget af det, man blandt andet kan se, det er, at man arbejder meget med salgsprocesser, noget som vi jo også tager specifikt fat på i en af de andre videoer, nemlig sætter nogle guidelines op for, hvad er det, der skal til, hvordan arbejder vi med salg i vores virksomhed for at få implementeret vores strategi og skabe grundlag for at nå vores salgsmål. Det er også et spørgsmål om, at man som salgsleder går foran, netop som jeg sagde for et øjeblik siden, er den, der er forrest og går med i fronten. Og så er det i allerhøjeste grad også et spørgsmål om, at man som salgsleder går ind og sætter sig i spidsen for, at man skaber det her gode samarbejde med andre afdelinger ud fra devisen om, at man som salgsleder ikke kun leder en salgsafdeling, ikke kun leder sælgere, men leder hele salget, leder hele salgsprocessen. Så på den måde har man rent faktisk været i stand til at påvise, at der er nogle afgørende områder, hvor at de dygtige virksomheder arbejder med salget på en anden måde. Og det er lige præcis nogle af de områder, at man tager fat på i de forskellige uddannelsestilbud, som findes rundt omkring på landets erhvervsakademier, hvor man går i dybden med det her emne. Så er du nu blevet nysgerrig på mere, så er der som sagt et par fag, hvor man går mere i dybden med salgsledelsesbegrebet, både på akademi og diplomniveau. Og jeg har nævnt de to måske mest oplagte lige præcis her. Og så kan du selv tjekke ud på hjemmesiden ved dit lokale erhvervsakademi, hvad det er for nogle konkrete tilbud, de har, som måske kunne have din interesse. Tak for opmærksomheden.